Velkommen til Le Bleu Hotel & Resort. Det er et 5-stjernet Ultra All Inclusive Hotel, beliggende med en smuk udsigt over havet. Hotellet er et dejligt Ultra All Inclusive Hotel, beliggende ca. 3 km fra Kusadaises livlige centrum. For stort set hele hotellet har du en fantastisk udsigt til havet. Hotellet ligger i grønne omgivelser og har direkte adgang til en lille strand og hotellets eget badebro. Poolområdet er stort og luftigt. Her findes både en pool, vandrutsjebaner og en børnepool til de mindste. Alle børn i alderen 4-12 år kan møde nye venner i miniklubben og på legepladsen, imens de større børn og voksne kan udfordre hinanden i beachvolley og bordtennis. Hotellet har standardværelser og værelser med havudsigt. Alle værelser er elegant indrettet med tv, telefon, centralstyret aircondition, minibar, elkedel, sikkerhedsboks og balkon. Badeværelse med brusekabine, toilet og hårdtørre. Opholdet er med Ultra All Inclusive, hvilket betyder, at alt mad, snacks og drikke er inkluderet i dit ophold. Der kan forekomme ting, som kan være mod ekstra betaling. Dette hotel er det perfekte valg for jer, der ønsker at tilbringe en ferie i luksuriøse omgivelser, lige ud til havet og i gårdstand til centrum.